Aha. Velkommen til vores nye kanal. Vi skal lave en crossbar challenge. Ja? Ja. Lad os komme i gang. Okay, jeg starter. Oliver, han starter. Okay, du starter rimelig godt ud. Okay, 1-0. Okay, det er bare lort. Kom igen. Lad mesteren komme til. Nej, du er tæt på. Nej. Hvor mange skud var det? Var det ikke 3? Jo. Okay, så skal jeg til at skyde mit tredje. Og det står 2-0 til Oliver. Nej. Hvis jeg får den, så har jeg allerede vundet. Ja. Vi spiller bare videre. Okay. Oliver, han vandt første runde, så vi går i gang med tredje. Nej, anden runde. Jo, du har vundet. Du har 2 skud tilbage. Jamen, du har vundet. Jeg kan ikke nå at score 3 mål for de 2 skud. Jeg har kun scoret 2. Nej, 3. Du har ramt 3 gange. Nej. Det mener jeg. Nå. Okay. Er det runde 2? Ja, vi siger runde 2. Oliver, han vandt 1. Og hvis han vinder den her, så har han vundet hele spillet. Okay. Som jeg plejer. Okay, hvem starter? Skal jeg starte? Ja. Okay. Er du klar til en stikker? Ja. Og så kommer han lige over. Okay. Er du klar til mesteren? Han rammer. Nej, godt. Har du ikke 3? Jeg har 4. Jeg har brugt 2 nu. Okay. Og det er dit andet. Kom igen. Ja tak, 1-0. Jeg er tæt på at ryge over. Hvad står der? 1-0. Okay, 1-0 til mig. Alexander. Ja tak. Okay, det var 3 skud, tror jeg. Ja. 3 skud. Ja tak. Det er fandme ikke så. 2-0. Du har 1, jeg har 2. Har du? Ja! Ja! 2-1. Så mig stadig. Det må ikke score nu. Okay. Jeg scorer heller ikke, jeg rammer overlægger. Ja! Det er oppe eller? Vi tager altså lige en runde 3. Ja, okay. Runde 3. Ikke 3. Runde 3. Og der står 1-1. Altså i runderne. Ej! Okay. Let me strike. Ja, tak! Sådan. 1-1. Og vi har prøvet det en gang mere. Ja! Sådan. Det var tæt på, du ramte. Ja. Men ikke tæt nok. Damn. Okay. Anden skud. Nej, tredje skud. Nej, det var anden skud. Okay, 1-1 stadig. Ja. Okay. 1-1 stadig. Ej. Kom igen. Okay. Tredje skud. Vi vil se, om det lykkes til en 2-0. Nej, 2-1. Okay.
lidt mørkt for jer, men det er fordi, vi filmer lidt sent. Det er fordi klokken er 9. Ja, klokken den er 9. Okay, Sådan cirka. min tur. Okay, er det ikke 4 skud? Jo. 4 skud. Den sidder egentlig godt. Nu skal jeg bare score. Du må ikke score. Du må godt score, men du må bare ikke ramme overlægger. Okay, det var dit sidste skud. Nu skal jeg afgøre den. Det kan du ikke. Ronaldo. Nej! Ja, tak. Ronaldo, det virker aldrig. Så får vi et til skud hver. Det er derfor, jeg er Neymar-fan, ikke Ronaldo-fan. Nej! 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 Det må ikke ske, det der. Jeg skal ramme for at ryge videre. Du vil sikkert ramme. Jo. Nej. Okay. Tak. Ej, fuck. Okay, drenge. Og piger. Oliver, han vandt det hele. Rimelig nederen. Nej. Jo, det var. Nej, det var ikke. Jo, det var. Nej. Okay. Fordi Oliver, vi han vandt. ved godt, alle hæpper for mig. Ja, det kan vi godt sige. Okay. Det var alt for denne gang. Vi ses. Vil du sige, vi ses, Oliver? Olli? Olli? Vil du sige, vi ses? Vi ses. Ses.